velkommen til mit tøjhaul part 2. I dag skal vi snakke om tøj, for sidste gang der var det jo smykker og makeup og alt muligt. Vi kan starte med det her. Det er en jakke, eller et overklæde. Jo, det er faktisk lidt en jakke. Den har sådan en rigtig blødt stof, og den er købt på internettet. På hatten der har den sådan nogle fine ører, og så har den ellers bare sorte knapper hernede. Så man ligner faktisk lidt en bjørn i den, men den er rigtig sød. Og så har den lommer hernede, og dem er jeg helt vild med. Det ser sådan rigtig flot ud. De er ikke særlig store, så det kan nok ikke være noget. Det er nok bare til pynt. Den er købt ind på en hjemmeside, som min mor har bestilt, så jeg kan ikke helt huske, eller jeg ved faktisk ikke lige helt, hvad den koster og hvad hjemmesiden hedder. Det er noget af det her tøj, det er købt på hjemmesiden, så jeg ved ikke helt, hvad det koster. Lad os gå videre til en anden ting, som er købt på den samme hjemmeside. Det er de her shorts. Dem er jeg faktisk rigtig glad for. Jeg tager dem lige på, så kan I lige se. Fordi at der er noget specielt bagpå. Så I kan lige se, hvordan de ser ud. Nu har jeg dem lige over nogle leggings, men her kan I se. Og så når man står bag, de skal vende omvendt. De skal lige... Vi vender dem lige omvendt. De skal vende sådan her. De skal vende sådan her. Det er fordi, der er ikke noget mærke i, så man kan ikke lige se, hvordan de skal vende. Men prøv at se, hvis du kigger bagpå, så ligner det en nederdel. Og det synes jeg er rigtig smart. Og så her over foran, der ligner det bare shorts. Og dem er jeg rigtig glad for. Hvis vi lige tager dem af igen. Så sætter vi os lige på stolen igen. Og så går vi videre til næste ting. Den her nederdel. Den er faktisk købt på den samme hjemmeside. Og der er noget smart ved dem faktisk. Hvis I lige prøver at se her. Så de er leopard indvendigt. Og grå udenpå. Hvis vi vender dem om, fordi det er nemlig det, der er meningen, så kan man vende dem om, og så har du en anden farve kjole. Og det synes jeg er rigtig smart. Se, så vender de omvendt, og det er meningen. Så kan du vende dem omvendt, og det synes jeg er rigtig smart. Og den er købt ind på den samme hjemmeside som de to ting, jeg lige har vist. Så jeg ved ikke, hvad den koster, fordi det er min mor, der har bestilt den, og jeg ved heller ikke, hvad hjemmesiden hedder. Men det er jo bare for at vise det frem. Og husk nu, den her video, den er ikke for at prale mig eller noget, det er bare for at vise jer, vise det tøj, jeg har. Fordi jeg kan også godt lide at se andre YouTubere, som viser deres tøj frem. Så jeg håber også, I kan lide at se min video. Lad os gå videre til næste ting, som jeg også har købt ind på den hjemmeside. Jeg har købt meget ind på den hjemmeside, den er rigtig god. Det er den. Det er den her kjole. Kjole? Det er den her kjole, og den er sådan sort foran, og så har den striber bagpå. Og så har den sådan nogle snøre til sådan rundt, så man har sløjfe bagpå. Og den er forholdsvis lille, men det er fordi kineserne, de er ret små. Men altså, den kan strække sig. Men kineserne, de er små. Det er derfor, de laver den sådan. Men lad os gå videre til næste ting. Så går vi videre til H&M, hvor jeg har købt nogle ting. Jeg har købt den her top i H&M. Den her top, og den er fra Divided-linjen. Og den er sådan bare hvid, og så har den sådan nogle, den har ligesom sådan nogle striber i. Ja.
Og det er en størrelse small. Ja, det er bare sådan en normal længde top. Bare sådan under. Så går vi videre til noget andet, jeg har købt i H&M, som er den her kjole. Det ligner, den har sådan noget cowboystof heroppe. Men det er bare mørkeblåt, og det mærkes heller ikke som cowboystof. Det er bare sådan almindelig stof. Og så hernede, så er den så sort. Bare almindelig farve sort. Og den går halvt ned til lårene. Og så har den sådan nogle huller her til siderne, så man kan se sådan lidt af siderne. Og her bagpå, der er så en lynlås, og den er sølvfarvet. Og det er også divided-linjen. Den er så lidt stor faktisk, fordi det er en large. Den er måske lidt oversized, men den er ikke lille på. Den er meget lille på, hvis du vælger en small, så den er ikke særlig stor. Lad os gå videre til næste ting, som jeg også har købt i H&M. Den her nederdel, den er jeg helt vildt glad for. Det er nok den bedste ting, jeg har fået af den, næsten, tror jeg. Jeg kan godt huske, hvad den her koster. Den koster nok 130 koster den. Og den er også fra H&M. Jo, den koster 130, og det er en medium. Og den er også fra divided-linjen. Og den har, som I kan se, sådan nogle små tern her på. Og så har den ellers bare en sølv lynlås. Den er højttalet, når man tager den på, så den skal sidde lidt højt op. Og den går nok også halvt ned over lårene. Lad os gå videre til næste ting, som jeg også har købt i H&M. Det er den her. Det er en størrelse small. Og den er sandfarvet. Det er faktisk bare sådan en helt almindelig cardigan. Og den er også fra divided-linjen. Ja, den er faktisk rigtig glad for, fordi den passer godt sammen med den bordeaux-røde kjole, jeg lige viste. Og den har knapper nedad her. Herovre, så man kan knappe den. Lad os gå videre til næste ting, som jeg faktisk også har købt. Har jeg købt den her i H&M? Nej, den er ikke købt i H&M. Vi går videre til Topshop. Den her har jeg købt i Topshop. Prøv at se mig. Sådan. Er den ikke sød? Jeg synes, den er helt vildt sød. Så ligner man sådan en lille sød pige, når man har den på. Så går vi videre til Topshop. Jeg har lidt mere Topshop end det er den her. Den er også fra Topshop. Altså, jeg har sådan en tyk strik på. Og den skal du skal nok have en tyk strik på, hvis du skal have den på. Hvis jeg for eksempel tager den på, fordi den er nemlig kortærmet. Så det er sådan her, den ser ud, og så kan du knappe den hele vejen ned. Det er sådan nogle her, du kan bare knappe i. Og det er ikke ægte pels. Det er faktisk falsk pels, så. Men den er rigtig blød, det er den. Der er ikke størrelse på, så jeg kan ikke helt se, hvor størrelse det er faktisk. Så går vi videre til, jeg tror faktisk det var det i Topshop. Så går vi videre til Salling, og der har jeg købt et par sko, som jeg elsker. Jeg elsker dem simpelthen. Det er mine Vans. Det er de her Vans. Dem er jeg så glad for. De her Vans. Og som I kan se
herinde, så det er ikke fake Vans, fordi at der står Vans i. Det er ikke fake. Og de koster noget med 600. Jeg kan ikke helt huske, hvad de koster. Jeg har lidt dårlig hukommelse. Men de kostede... de koster noget med 600. De er rigtig dyre. Jeg køber nogle... Nogle gange køber jeg sko til 600, men det er ikke særlig tit, jeg gør det. Fordi at det er ret dyrt for et par sko. Men de her Vans er jeg helt vildt glad for. Og de passer til rigtig meget, fordi de både er sorte og så leopardfarvede. Og dem er jeg rigtig glad for. Jeg tror, at det var det i det her haul. Og jeg håber, I nød det. Nu har jeg set part 1 og 2 af både det her med smykker og make-up. Og så har jeg set det her haul, hvor jeg viser alt mit tøj og sko frem. Og jeg tror bare, det var det. Og så ses vi. Hej hej!